Hej, det er Camilla Rysgaard. Velkommen til min videoguide. Sådan laver du en WordPress hjemmeside. I den her video vil jeg vise, hvordan du helt enkelt opretter og tilpasser en WordPress-side fra bunden. Jeg har skåret ind til benet og viser dig det helt basale, så det er til at forstå og komme i gang med hurtigt. Lad os kaste os ud i det. Første skridt er at vælge et domænenavn til din side. Du kan teste, om dit ønskede domæne er ledigt herinde på www.dk-hostmaster.dk. Herinde der kan du se hernede find.dk domæne og tjekke om det er ledigt. Så der taster du simpelthen det du gerne vil have i din www-adresse. Når du har valgt et domænenavn der er ledigt, så skal du have oprettet det sammen med et webhotel og WordPress i et klik. Der er mange udbydere af hosting. Jeg tager udgangspunkt i firmaet Internet 123, som jeg selv har været tilfreds med i mange år. Du kan dog frit vælge at bruge en anden udbyder, hvis du foretrækker det. Nu vil jeg demonstrere processen. Så jeg plejer at bruge den serviceudbyder, der hedder i123.dk til at hoste min hjemmeside. På deres hjemmeside her, der søger jeg efter et domænenavn. Det kan også være, at jeg har et i forvejen, men i den her video vil jeg vise det helt fra bunden af, hvis jeg skal have mig et domænenavn også. Så jeg skal selvfølgelig se, om det er ledigt. Og jeg vælger at søge efter digitale produkter. .dk. Skal jeg lige have der. Sådan. Så lad os se, om det er ledigt. Det er det. Havde det ikke været ledigt, eller havde jeg haft det i forvejen, så var der kommet en pop-up-boks, der havde sagt, at det ikke var ledigt, om det var mit, om jeg ville flytte det. Så kunne jeg have sagt ja, og så der gå videre i processen. Men er det ikke ledigt, så må jeg herop søge på ny efter et domænenavn. Men det er ledigt, så jeg går lidt videre ned på siden her, og jeg vælger bare den her basic. Så går jeg videre. CMS, og der er det vigtigt, at du sætter kryds i den, der hedder ja WordPress. Det er gratis at få oprettet samtidig, men man skal lige huske at sætte kryds i den. Og jeg skal bare have den på dansk. Og jeg skal ikke sætte noget i den, og heller ikke der, og så videre. Og kundeoplysninger. Nu er jeg kunde hos mig i forvejen, men ellers så er det jo bare at udfylde sit navn og adresse og så videre hernede. Og så går jeg videre. Og her skal jeg så vælge, hvordan jeg vil betale. Automatisk fornyelse plejer jeg at sige ja tak. Jeg kan altid annullere det igen, altså opsige det uden binding. Og så skal jeg godkende ordre. Og I kan se herover, at oprettelsen koster 100 kroner. Jeg betaler 9 kroner om måneden for at hoste det her, og ellers så kommer der det årsafgiften til DK Hostmaster 36 kroner, og det er der så moms oveni. Fremover så vil jeg kun skulle betale de 9 kroner om måneden plus årsafgiften til DK Hostmaster, og altså ikke oprettelsesgebyret. Så det er udgiften i alt. Jeg siger godkende ordre, og så betaler jeg her online med det samme. Og dankort Visa. Det udfylder jeg så lige og trykker godkend. Så har de modtaget min betaling, og så vil jeg modtage en e-mail, både fra i123 om, at de har oprettet mit webhotel osv., og så vil jeg også modtage en mail fra DK Hostmaster om, at jeg skal gå ind og bekræfte, at jeg gerne vil oprette det her domæne. Så kan jeg se, at der er kommet x antal mails her fra blandt andet Internet 123 og DK Hostmaster. Den første mail, jeg har fået, det er en besked fra Internet 123 om, at de har oprettet en ordre på et webhotel til mig. Så jeg har fået en ordrebekræftelse på min ordre. Jeg har fået koderne til mit webhotel, fordi det har de jo oprettet fra Internet 123. Og sidst har jeg fået en bekræftelse på, at de har sendt mit domæne, jeg har bestilt, til registrering hos DK Hostmaster. Og så har jeg fået, kan jeg se her, en times tid efter jeg har bestilt den, har jeg fået en bekræftelse fra DK Hostmaster om, at der er reserveret et domæne til mig, og jeg skal logge ind og bekræfte det. Så det vil jeg gøre. Så nu logger jeg ind over på DK Hostmaster på selvbetjening, det der ligger herover. Så har jeg mine koder, så der logger jeg ind. Og jeg kan se, at der er en vigtig besked, at jeg skal bekræfte og aktivere et nyoprettet domænenavn. Så det gør jeg. Jeg klikker for at bekræfte og acceptere vilkårene. Dem kan man jo nærstudere, hvis det er, men bekræfter og videre.
Og mine informationer er korrekte. Ja. Og så skal jeg klikke her aktiver. Videre. Nedenstående domænenavne er nu bekræftet og dermed aktiveret. Så det var sådan set det. Så nu venter jeg lige et øjeblik på, at den så bliver aktiv over hos Internet 123, og så er den sådan set klar. Ja, nu har jeg været inde et par gange og tjekke, om der er sket noget på mit nye domæne, digitale-produkter.dk, og lige pludselig så er der altså kommet noget på siden. Jeg kan se her, at jeg har fået WordPress-installation, og med det tema, altså det layout, der hedder 20. Det er typisk, det kan være lidt forskelligt, alt efter hvornår du får oprettet dit domæne, hvordan det lige ser ud, når du starter. Men alt det her, det skal vi jo også ind og tilpasse nu. Der findes utallige muligheder i WordPress, og jeg vil kun gennemgå det helt basale. Efterhånden, som du bliver lidt mere bekendt med WordPress, så kan du begynde at bruge flere af funktionerne. Men det er altså ikke nødvendigt til at starte med. Jeg har valgt 7 grundlæggende funktioner ud i WordPress, som jeg vil demonstrere. Det ene det er basisindstillinger, så er det sider, indlæg og kategorier, navigationsmenuen, plugins, widgets, medier, foto, video og temaer. Lad os kigge på det. Herovre på dit domæne, så ser siden sådan her ud for besøgende. Du skal nu logge ind bagom siden for at rette i tingene. Så jeg går herover i min indbakke og finder den mail fra Internet 123 med installation af WordPress. Der er altså mine koder i. Det øverste domæne, det er jo bare selve hjemmesiden, og så er der så administrationsadgangen. Og det er denne her samme domænenavn, wp-login.php. Den har jeg herover. Så der skal jeg så have mit brugernavn og min adgangskode, som jeg også finder her. Og så logger jeg ind. Og nu er du så bagom WordPress. Og det er herinde, vi kan rette alt på siden. Og det første, som jeg vil gennemgå, det er sådan lige helt grundlæggende basisindstillinger. Ja, så hvis vi først går herover i højre hjørne, hvor der står Hejsa Admin. Den klikker jeg på. Du kan gå ind her og tilføje dit navn. Så kan man hernede vise navn offentligt som, og så vælger jeg så mit navn. Ja, altså du kan udfylde de ting, du har lyst til. Jeg plejer egentlig ikke at gøre så meget her. Man kan også gå ind og lave nye adgangskoder her. Det er altid en meget god idé at ændre den, man har fået på forhånd. Men jeg siger opdater profil. Og så kan man se heroppe, at så er min admin nu ændret. Noget andet omkring basisindstillinger, det er herovre i venstre side. Så kommer vi ned til det punkt, der hedder indstillinger. Hvis jeg klikker en gang på det, så kan vi se min sidetitel og min tagline. Så endnu en WordPress-blog, det er måske ikke lige den mest sexede titel. Så der kan man jo skrive lidt mere, hvad man nu synes, det handler om, og sådan ændre de ting herinde. Gem ændringer. Noget andet, som jeg også plejer at ændre på, det er hernede på permanente links. Det vil sige, når man har din www-adresse, digitalprodukter.dk/, så når du laver blogindlæg og så videre, så kan den automatisk generere en eller anden www-URL. Og der står postname.html. Jeg plejer at ændre det til det her, og det kan man altså gøre på mange måder. Så du kan prøve at se, om du vil have det samme, eller en af de andre, eller noget. Men det er det, jeg plejer at sætte ind. Gem ændringer. Hvis jeg lige går tilbage herover til min hjemmeside, så ser den jo sådan her ud. Jeg er ikke ret vild med strukturen i det her tema, altså layoutet. Så nu vil jeg vise, hvordan du kan rette i temaer. Så igen herover i venstre side, så er det den, der hedder udseende. Og så vælger vi den her, der hedder temaer. Når du arbejder med WordPress, så arbejder du med dit indhold, altså du skriver sider og indlæg osv. Og oven på det kommer du et tema, som giver layoutet på siden. Så når du ændrer tema, så ændrer du altså ikke på indholdet, men derfor kan det godt være, at det rykker lidt rundt, så man skal sætte det på plads bagefter, men det er bare selve skabelonen ovenpå, du ændrer herinde under temaer. Lige nu kan vi se, der har vi denne her aktiv 2014. Og man kan bruge rigtig lang tid på at finde lækre temaer og arbejde med det.
Og nu vil jeg lige vise helt grundlæggende. Det, som jeg vil anbefale, det er denne her, der hedder 2010. Den er meget nem at arbejde i hvert fald til at starte med. Så jeg klikker ind på den, der hedder Aktiver. Og det var det. Så lad os prøve at gå over og se på hjemmesiden her. Hvis jeg nu opdaterer den, trykker F5. Bum, så er der altså et nyt tema. Så enkelt er det. Så vi går tilbage. Det var lidt om temaer. Så går jeg over her i at oprette sider. Altså statiske sider. Sider omkring dig, om dine produkter, og kursuskalender, og hvad der nu ellers er. Der er jo en eksempelside til at starte med. Den smider jeg bare i papirkurven her. Men jeg vil gerne tilføje ny. Så jeg kan klikke her, tilføje ny, eller her, tilføje ny. Nu tager jeg bare et eller andet tilfældigt produkter. Overskriften angiver jeg her. Tekst angiver jeg hernede. Men hernede, jeg havde overskriften, og så har jeg så teksten her. Og det fungerer ligesom et Word-dokument, at jeg kan markere teksten og trykke på bold, fed for eksempel. Jeg kan lave bullets, punktopstilling. Jeg kan centrere teksten, lave den understreget og så videre. Nogle gange, denne her, der er herude i højre side, vis, skjul, værktøjslinje, ikonet. Hvis den er klikket, kan det godt være, at du kun kan se én linje. Så er det altså lige den her, du skal klikke på. Men her kan du simpelthen lave siden, ligesom du har lyst til. Alt det tekst, du har lyst til, og rette den til, så den står flot. Hvis vi kigger herop, så er der en, der hedder visuel, og det er det, den står på nu. Visuel, det er, du kan se, hvordan det ser ud nu. Hvis du går over i den, der hedder fane, der hedder tekst, så ser du faktisk koderne. Nogle gange har man brug for at indsætte en kode på sin side. Det vil jeg ikke komme ind i nu, men så er det altså tekst. Og jeg går tilbage til visuel. Men når jeg så er færdig med det, så klikker jeg her på udgiv, og så er den side færdig. Så kan jeg tilføje en ny side, som jeg måske kalder kontakt. Og igen tilpasser den og trykker udgiv. Hvis jeg så går over her i menupunktet i venstre side og trykker på sider, så vil mine sider være hernede af. Hvis jeg holder musen over, kan I se, så kommer der rediger. Så kommer jeg her tilbage til der, hvor jeg var før, da jeg oprettede den, og kan arbejde videre med den og trykke opdater, når jeg er færdig. Men nu er jeg tilfreds med, at jeg har et par sider. Så er der det, der hedder indlæg. Det er lidt højere op her. Indlæg. Hvis jeg klikker en gang på den, så er der igen et standardindlæg. Den smider jeg også bare lige i papirkurven. Men ligesom før med sider, så trykker jeg tilføje nyt. Og indlæg, det er jo blogindlæg. Og igen, de skal også have en overskrift. 10 tips til. Tekst. Jeg vil jo ikke skrive så meget her, men så er der herovre i højre side 2 ekstra ting omkring blogindlæggene. Det er, at den skal have en kategori. Jeg vil for eksempel lægge den i marketingkategorien. Jeg kan lægge den i flere kategorier, eller en enkelt. Jeg kan også tilføje en ny kategori. Test, hvad jeg nu vil kalde den. Så er det altså der, man kan finde den. Tags, det er altså sådan nøgleord på det. Marketing, tips, hvad jeg nu vil give som nøgleord. Men i hvert fald, når jeg er færdig med mit blogindlæg, så trykker jeg udgiv. Så hvis jeg går over her under indlæg, så ligesom før på side, så kan jeg også se alle de indlæg, jeg har. Det jeg ellers vil gennemgå med dig, det er selve menuen her. Hvordan man retter i den. Og det er herovre under udseende, menuer. Der har jeg den, der hedder menu 1. Den kan man kalde, hvad man vil. Den menu, man vil bruge. Men der er simpelthen de sider her, du kan se i menuen. Vi har dem herovre. Forside, kontakt, produkter. Der kan du trække, det kan være, at du har kontakt til sidst, så trækker du simpelthen bare med musen ned. Herover kan du se alle dine sider, indlæg, links, kategorier. Det kan godt være, at jeg vil have en kategori fra bloggen der. Marketing, tilføj menu, og den vil jeg have her. Det kan også være, at jeg har et specifikt blogindlæg, jeg vil have tilføj menu. Så lægger jeg den under marketing, men jeg vil måske have den som undermenu. Kan I se, så kan jeg rykke den lidt ind der. Så rører den under der.
Og sådan kan man rykke rundt på sin menu, og så skal man huske at oprette den. For at det er den, der bliver brugt på siden herover, så skal jeg angive det. Og det gør jeg under udseende, tilpas. Og så kan I se, der er den, der hedder menuer. Menu 1. Det skal være min primære navigation. Gem og udgive. Og luk. Så hvis jeg nu går over på min side igen og opdaterer, så kan I se, at så er der kommet nye punkter, og der er den her marketing med et underpunkt. Så det er sådan, man arbejder med menuen. Noget andet, jeg lige vil gennemgå, det er det, man kalder plugins, og det er altså ekstra funktionaliteter til ens WordPress-side. Så det her over i venstre side, der er det, der hedder plugins. Klikker jeg på den, og der kan jeg se de plugins, jeg har. Og hvis jeg gerne vil tilføje et nyt, så klikker jeg heroppe, tilføj nyt. Der er virkelig tusindvis og tusindvis af plugins, men lad os sige, at jeg gerne vil have en anden pop-up på min hjemmeside, så kan jeg søge. Det kan også være, at jeg kender en bestemt forfatter til et plugin, jeg gerne vil bruge, men nu søger jeg bare tilfældigt for at demonstrere her. Pop-up by WordPress, så tænker jeg, det vil jeg gerne have. Der er mange, der har anbefalet det. Installer nu. Og så kan jeg enten aktivere det med det samme, eller gå tilbage. Men jeg aktiverer det med det samme. Og så er det her pop-up. Så nogle gange, så får man en ekstra menu herude. Og det kan jeg også se, jeg har fået her pop-ups. Nogle gange ligger det bare under og har ikke sin egen pop-up. Så kan det være, at man kan finde det under de enkelte sider, eller indlæg, eller på en anden måde benytte det plugin. Og det vil jeg heller ikke gå i dybden med nu, det er bare fordi, jeg ved, det er noget, du vil støde på, hvis du bruger WordPress, det er plugins. Men jeg kan gå over under pop-ups, og så kan jeg så tilpasse mit plugin der. Noget andet, jeg vil gennemgå, det er det, der hedder widgets, for det kan du heller ikke komme udenom, i længden i hvert fald, hvis du bruger WordPress. Og hvis jeg nu går over på min side, så kan du se herover, at der er en menu her i højre side. Og det er altså widgets-siden. Så hvis jeg går over bagom WordPress, og så finder den, der hedder udseende, widgets. Der kan jeg se herover, og det er også forskelligt alt efter, hvad tema man bruger, hvor mange widgets-områder man har. Der kan være i siden, i bunden, i toppen. Lige nu er der en masse forskellige meta, altså den vil jeg overhovedet ikke bruge. Jeg skal ikke bruge den her som blog, men som hjemmeside, og det er sådan lidt levn fra gammel tid af. Men jeg sletter den. Jeg klikker simpelthen bare. Jeg kan også ligesom før på menuen rykke rundt på indlæggene rækkefølgen, sådan ved at trække med musen. Og hvis jeg klikker her på den lille pil, så kan jeg arbejde med det. Men nu prøver jeg simpelthen lige at slette alt, hvad der er i forvejen. Jeg er ved at tilpasse den til min egen side, så det kan være, det er noget helt andet, jeg vil have der. Den gemmer automatisk med det samme. Så sætter jeg en ny ind. Typisk den, jeg tit bruger, det er den, der hedder tekst. Jeg tager den herover, enten så klikker jeg og arbejder på, hvor jeg vil have den. Men det, jeg plejer at gøre, det er simpelthen, at jeg trækker den med musen herover. Primær område der. Tekst. Og der kan man så have sin tekst her. Og gem. Så hvis jeg prøver at gå over på min side igen her og opdatere, så er der en ny widget. Og der findes også ligesom plugins utallige widgets muligheder. Og igen, start ud måske med ikke at gå så meget i dybden her. Start med at få oprettet sider og indlæg og menuer, sådan, så det ser fint ud. Og så tilpasse endnu mere senere, når du lige har vendt dig til WordPress. Men det er muligheden herover for widgets. Godt. Det sidste, jeg vil vise, det er, hvordan du arbejder med medier. Og medier, det er for eksempel foto og video osv. Og der har vi menuen herover i venstre side. Klikker jeg på medier. Mit bibliotek. Lige nu har jeg ingen filer. Jeg kan vælge at tilføje fra min computer for eksempel en hel masse billeder, hvis jeg har brug for at arbejde med mange billeder. Typisk så gør jeg det, at jeg simpelthen er inde på en side. Klikker jeg lige på det. Redigerer jeg den side. Og så et sted i min tekst vil jeg måske gerne have et billede. Så klikker jeg simpelthen på tilføj medier.
Og enten kan jeg uploade en fil fra min computer, eller herover i mediebiblioteket, hvis jeg i forvejen har nogen. Men nu har jeg ikke nogen, så jeg vælger at uploade et billede. Og jeg har simpelthen en masse billeder her på min computer, så jeg tager bare en tilfældig smiley her. Der er billedet, og så kan jeg se herovre i højre side, se om der er nogle ting, jeg lige vil tilpasse med det samme. Jeg kan også altid vende tilbage til det. Det kan også være, at du ikke retter smiley'en til at starte med, bare sætter den ind. Så hvis jeg nu klikker med musen, så kommer der nogle muligheder frem. Redigere. Jeg kan også trække her i hjørnerne, for at gøre den mindre. Så hvis jeg nu opdaterer den, og går over på hjemmesiden her, og klikker under, hvad var det? Var det kontakt, tror jeg satte den ind på? Ja, så vil billedet være her. Ja, det var sådan set det. Jeg håber, at du kan bruge min videoguide til at komme i gang med WordPress. Smid meget gerne en kommentar her under videoen, hvad du synes. Og jeg vil lige tilføje en note her til sidst, og det er, at jeg tilbyder ikke hjælp til WordPress. Min niche, det er hjælp med praktisk marketingstrategi på mikrobudget og konceptualisering af viden formidlet i digitale produkter. Er du ikke allerede med på mit nyhedsbrev, hvor jeg deler mange flere guides, tips og tricks omkring marketing og digitale produkter, så kan du melde dig til på camillarysgaard.dk. Rigtig god arbejdslyst!